Fine venner derude. Godmorgen fra alle os. I dag skal vi simpelthen lave intet mindre end en fuld dag, der kun kommer til at handle om aften. Og i den forbindelse skal jeg selvfølgelig også sige, at den her video her er sponsoreret og betalt af Nordisk Film. Og jeg tænker udenbart godt, I ved, at jeg før i tiden har lavet samarbejder med Nordisk Film og lavet samarbejde omkring afterfilmen også. Og det er også snart den fjerde afterfilm nu her, som hedder After Ever Happy. Den kommer ud i biografen den 25. august. Og der er der en kæmpe stor, sådan lidt gala-agtig premiere, kan man sige. Eller måske bare en premiere, der er i København, inde i Imperial. Og der kommer jeg simpelthen til at være inde i Imperial, så jeg håber på at møde mega mange af jer og se mega mange af jer. Jeg kommer til at præsentere filmen og ligesom bare være der, inden selve filmen starter også. Så hvis I godt kunne tænke jer at få en billet til det, så er der link til at købe billetter ned i beskrivelsesboksen. Jeg glæder mig så meget til at se den her film, og jeg glæder mig til at se 4. Jeg tror virkelig, den bliver skide god. Og jeg håber også, at I vil komme ind og se den sammen med mig. Det synes jeg bare kunne være virkelig, virkelig hyggeligt. Og udover det, så er det egentlig bare afterdag i dag, skulle jeg til at sige. Jeg har en masse spændende ting på programmet, som jeg glæder mig til ligesom at dele lidt mere. Og så skal jeg også vise jer noget mega fedt after merch. Og hele den her kommer ind til at foregå som min veninde Line, som jeg skal over og mødes med lige om ikke så længe. Men jeg tænker lige først til nu her, at jeg skal gå en tur i bad og lige få sådan gjort mig klar, fordi jeg ser virkelig, virkelig træt ud lige nu, kan jeg godt fornemme. Det er derfor, man har en god morgenkaffe. Som I nok kan se, så har jeg fået gjort mig klar nu. Mit hår er lidt ude af kontrol stadigvæk, fordi det stadigvæk er en lille bitte smule vådt, så det skal lige tørre 100%, men det gør det jo inden for den næste tid, så det er så fint. Jeg har taget en lille kjole på i dagens anledning, fordi den er meget sådan after-ish. Og det er egentlig ting, jeg vil gøre nu her, inden jeg skal afsted ud og mødes med min veninde Line, det er, at jeg vil vise jer noget after merchandise. Jeg fik faktisk den her pakke her, da jeg var inde på mit managements kontor, og der lavede jeg også en lille unboxing-video, som I kan se på både min TikTok og min Instagram, så også lige hop ind og følge med der. Der poster jeg også en masse forskellige after-relaterede ting, og bare sådan, altså mit liv generelt jo selvfølgelig. Og det var sådan rimelig crazy, at der kan jeg se min sådan første sådan reaktion på sådan alle tingene, jeg sådan åbner, fordi det er så nice det her. Og der er jo sådan, at til premieren, der kan jeg også være heldig at vinde noget af det her merchandise her, så der bliver i hvert fald mulighed for at vinde merch til dem, der kommer i B-Wars. Og jeg tænkte simpelthen bare, nu er det, vil vise jer, hvad det var. Jeg har faktisk selv sådan lidt designet det, vil jeg sige. Jeg har i hvert fald 100% været med til at vælge, hvordan det skal se ud, og det er jeg virkelig sådan glad for, for jeg føler virkelig, det bliver nice. Først og fremmest er der altså det her jogging set, som er sådan et after jogging set, og jeg elsker det. Det her, det er i den hvide version, og der kommer også et i en gråt version. Det har jeg bare ikke lige fået endnu. Og det er egentlig bare en helt normal sådan hvid sweatshirt her, og så står der bare After Ever Happy, og det er selvfølgelig med lilla skrift. Og det samme med bukserne her, det er også bare sådan nogle lilla joggingbukser, og det er sindssygt, sindssygt blødt, hvilket er mega lækkert. Og så står der også bare After Ever Happy på dem også. Så det er en mega lækkert sådan joggingtøj set, og det tænker jeg helt klart, at jeg skal have på i løbet af i dag. Og jeg har faktisk også været så heldig at få et til min veninde Line. Det ved hun bare ikke endnu, så det skal også lige overraske hende med i dag, så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Og så har jeg simpelthen også lavet nogle after caps. Det er altså bare en helt normal sådan hvid cap her, hvor der bare står After Ever Happy på os. Den er ikke så god til mig lige nu. Man skal lige sådan, jeg ved, rette den lidt sådan her. Men så føler jeg bare, at det er helt perfekt med den her jogging set og så de her caps her. Og så er der noget mega nice, som er net. Man kan altid bruge et godt net, føler jeg. Og der er selvfølgelig et i både gul, og så er der et i lilla også, hvilket er mega fedt. Og det kommer faktisk også i et hvidt net. Det har jeg bare heller ikke lige nu, men det kommer nok, tænker jeg. Og så er der simpelthen også after covers. Lige nu har jeg de her to covers, altså sådan to ekstra covers. Og så har jeg også et på min telefon, faktisk. Og det fede ved det her cover her er jo faktisk, at det er et spejlcover. Så nu kan vi faktisk se mit kamera, der står her og filmer mig nu. Og så på selve coveret står der over After Ever Happy. Jeg føler bare, at det her det er mega, mega nice. Så var jeg faktisk så heldig at få en masse fribilletter. Så det er jo dejligt, så kan jeg til at se After med mange af mine venner og familie og whatsoever. Jeg tænker også, at jeg lægger sådan nogle her med til Line. Jeg kan også lige få en lille fribilletter til sin kæreste med at se den eventuelt. Hey. Og sidst men ikke mindst, så var jeg simpelthen så møghamrende heldig at få noget. Jeg var sådan, hvad er det her til at starte med? Jeg fik bare den her bog her, og jeg var sådan, hvad er det? Altså sådan, hvad er det her for noget? Jeg fik faktisk også de andre bøger, så selve bogen, der hører til selve filmen. Men jeg har allerede bogen, så jeg lod den bare blive over i management lige for nu. Men jeg tog den her med hjem, fordi den var ret vigtig for mig. Fordi at det her, det ligner jo ikke et sådan typisk afterbog af de andre der, som Anna Todd, hun har lavet i hvert fald. Det føler jeg i hvert fald ikke. Så jeg troede sådan der helt ærligt først, at det her det var en ny afterbog, der er lavet med den stil. Men det viser sig så, at det her, det er jo faktisk after, der skrevet har en skot her, står der udenpå, hvor jeg tænkte, what? Det var da også lidt mærkeligt. Og der er ikke nogen sider i den her bog overhovedet. Den er helt altså blank. Så finder jeg ud af, ved at jeg slår op her, after har den skrift, står der, så er det simpelthen den her. Og det her, det er simpelthen et proof, eller sådan en certificate, eller hvad man siger, af at det her, det er den bog, der, eller en af de bøger, der har været brugt i filmen After Ever Happy. Så den her bog her er et ægte filmprop. Det føler jeg altså er rimelig
fucking vildt. Det er i hvert fald en kæmpe sådan gave at få for en sådan super fan som mig. Jeg elsker virkelig After, det er min absolut yndlingsfilm, og jeg elsker sådan helt det der After-univers også. Så den her er virkelig, virkelig taknemmelig for, at det føles som sådan en kæmpe ting at have noget, der har været med i filmen også. Og så havde Nordisk Film også et her lille søde kort. Så har de skrevet, kære Anna, tusind tak for, at du altid har så dejligt arbejde sammen med. Her er en lille ekstra ting til en ægte aften eller som dig. Og det synes jeg bare ret sødt. Det er egentlig sådan det aftermøde, som der er. Jeg tænker, at jeg lige vil få pakket noget af det til Line, så hun kan få det som en lille bitte gave. Og så skal jeg snart afsted også. Nu sidder jeg simpelthen i min bil her og skal til at køre. Jeg skal altså lige afsted. Vi skal simpelthen ind på Creative Space. Jeg skal lige have en Line på vejen, så jeg skriver lige til hende her. Og det var fordi jeg tænkte, at hvad kunne man gøre i dag for at blive en ægte afterdag? Altså selvfølgelig udover at se after senere, så tænkte jeg, at vi kunne tænde på Creative Space og ligesom male noget, som var sådan afteragtigt. Så hvis man skal tænke over det, så er det faktisk, at vi tager ind og maler vores eget aftermerch nu. Og vi tænkte, at vi måske ville male en hjerteskål, som jeg har set. Og så vil vi male måske sådan to kopper, hvor den ene var sådan en Tessa-kop, og den anden var en Harden-kop. Hallo! Værsgo. Tak. Så er der lige afterbil her, hva'? Den matcher jo. Den skulle vi have haft til i dag. Hej. Hej. Nå, men det er jo fordi, den her, den er faktisk til dig. Ja. En goodie bag. Ja. Det er simpelthen cute. Gult net. Ja, det er lidt sødt. Det er lidt sødt. Og så er der et joggingsæt dernede i. Ej, dejligt. Det hvide. Ja. Ej, pæ. Og en lille cap. Og en lille cap. Ej. Så er der frivillighed. Skide godt, ikke? Jo. Hvor der så står Tessa på, og står der T og H, T plus H også, og så står der After Ever Happy. Og så er der den her, som er Hardin-koppen, som jo er blå, og så står der det samme med H og T, og After Ever Happy og T plus H også. Og så har jeg så lavet den her, som er en hjerteskål, hvor der så står After. Jeg har brugt sådan noget efter den After logoet, så har jeg skrevet det med sådan gul, så det håber jeg også bliver mega godt. Så det er sådan en lille After, sådan set man til det, sådan jeg har. Nu skal vi bare lige hurtigt under her og skrive vores initialer, skulle jeg tage til. Men vi står inde i en elevator, der er helt gul. And we like it very much. Jeg har lige taget min aftercap her på og mit after merch set. Line har også hende, som hun skal hjem og prøve på, jo. Så hænger de bare lige der og hygger sig lidt. Hvad er det, der skal til at ske nu, Line? Vi skal ind og blande os. Det er after movie night. Ej, det kan jeg slet ikke. Ej, skal du have den? Ja. Nu er vi sgu ind i Tarup-centret nu. Vi har tænkt os at se en normal og lige købe lidt gode ting og sager til vores movie night. Jeg vil bare lige sige, at den her er meget god, og også meget after-friendly, ikke? Meget flot lilla. Finder du noget herinde nu? Nej. Vi skal have lilla nylak, fordi det er meget after-agtigt. Så har vi fundet aftermasken. Lilla af. Ned i kurven. Ned i kurven. Det er en lilla. Blå maske. Den skal vi også have. To af dem. Så. Jeg vil have de her briller, bare fordi det er lilla. De er gode. De er gode. Det er lidt sødt, det her, synes jeg. Prøv at se, hvis du lige havde det som øreringe. Ej, er det Nygaard? Nu her skal du kigge på den her. Mm. Og sådan, så du lige prøve at gætte dig til, hvad det her er. Jeg ved det sgu da ikke. Det her, det er simpelthen den bog, der er blevet brugt i filmen. Nej vel? Jo. Det er en ægte filmprop. Oh my god. Vi er simpelthen nået til det punkt nu, hvor vi har bestilt sushi. Fordi vi har lige brug for lidt aftensmad, inden vi skal se film og spise en masse snacks osv. Så her har vi lige fået lidt lækker sushi, vi skal have os her. Og så når vi spiser sushi, så skal vi have lavet det her om til et movie night område. Og så skal vi selvfølgelig se after. Det kan vi bare godt lide det her. Og så har jeg fået mig en lille pineapple Fanta.
Alva vil have det. Status er, at vi har fået spist noget sushi nu, og det var mega lækkert. Og jeg tænkte lige, at jeg, inden vi lige skal til at se After og sådan noget, nu har jeg også hygget noget, når jeg er i stuen. Så tænker jeg lige, at jeg vil fortælle jer om en anden mega nice ting. Og det er simpelthen, at jeg skal til Madrid nu her på onsdag, fordi at jeg simpelthen skal ned til gallapremieren på After Ever Happy og møde Hero og interviewe ham, hvilket jo er ham, der er Harden, og det synes jeg er sindssygt nice og bare en kæmpe drøm, som går i opfyldelse for mig. Så hvis I har nogle spørgsmål til ham også, så skriv dem ind i kommentaren, så skal nok se, om jeg ikke kan få ham til at besvare dem i et interview. Og jeg kommer selvfølgelig også til at filme en blog derfra, så det kan jeg glæde rigtig meget til at se os. Men nu tænker jeg bare, at jeg lige vil gå ned og gøre det hyggeligt, og så skal vi se After og bare have det nice. Blåbær i hovedet. Det ligner den, de er pink. Men den er altså lilla.